alle sammen. I dag der vil jeg gerne lave en video, og ja, det her det er en sponsoreret video, og det er sådan et hjemmeside, der sender mig det her, og det er fra Onkel Billy. Ja, det er Onkel Billy, der har sendt mig de her produkter her, og Onkel Billy, det er en hjemmeside, der sælger covers og altså nogle ting til ens telefoner. Sådan noget her. Jeg har lige en gammel telefon her, og min nye telefon. Yes. Ja. Og ja, de har sendt mig nogle produkter, deres covers, som jeg gerne vil snakke om i dag. I går bare ind på hjemmesiden og køber noget der. Det er super billigt. Det er virkelig sådan noget budgetvenligt. Det koster sådan 19 kroner, og altså det alt koster næsten under 100 kroner næsten. De har også nogle ting, sådan nogle linser, som også er lidt, der koster sådan 150 kroner. Det er ikke så dyrt. Det er nogle covers, de har sendt mig, og de har sendt mig de her stickers, som jeg gerne vil snakke om. Ja. De har sendt mig det her fine amerikanske cover. Det er sådan noget, og den er faktisk, det er sådan noget plastik noget, og det er sådan noget lækkert at holde ved, synes jeg. Det er rigtig lækkert. Så er jeg også en anden cover, som er sådan noget, som er også rigtig mega nice. Det kan fås i forskellige farver. Det fås sådan i rød og sort, tror jeg. Men det her, det er en pingvin, og den er rigtig, rigtig fed. Og stoffet, det er ikke sådan noget plastik noget. Jo, det er jo ud af plastik, men det er sådan noget, jeg ved ikke lige, hvad man kalder det, men det er virkelig, virkelig godt. Og så indeni, så er det sort, hvilket er sådan, er mega nice, og det er sådan noget stof. Og så er der sådan et hul, hvor man kan se det her mærke, Apple-mærke. Det er mega genialt, synes jeg. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Så har jeg fået 4 af de her, som koster sådan 19 kroner. Jeg har fået 4 af dem. Jeg har fået sådan en grøn en her, og det er, hvis I ikke vidste, sådan noget, man putter rundt om sin telefon. Det er sådan noget pynt noget. Yes. Det er genialt. Det er så sådan noget. Det er mega smart, sådan noget pynt noget. Ja, jeg fik en sort, en blå, en rød, og så har jeg fået en grøn. Så ja, det er også meget nice. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Det næste, jeg har fået, det er 3 stickers, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Fordi stickers, de her, de er mega gode, fordi jeg har også haft nogle her før, og de er bare mega gode, fordi de holder virkelig godt. Og de beskytter virkelig, man beskytter virkelig ens telefon af det. Jeg har fået sådan en virkelig flot hvid her, som jeg godt kan anbefale. Den er virkelig, virkelig flot. Og så har jeg fået sådan en blå en her, som også er sådan rigtig, rigtig nice med sådan noget fint mønster på her. Og så har jeg fået sådan en, det er ikke rigtig, hvad sådan noget her hedder, men den er også bare mega nice. Jeg kan desværre ikke lave, altså putte de her stickers på min telefon, den er gået i stykker foran her. Og det beklager rigtig, rigtig meget, men hvis I har set min, altså I kan også se på nettet, og I kan også se inde på Onkel Billys hjemmeside, fordi der snakker de ligesom også om de her stickers. Så ja, jeg vil anbefale de her produkter her, gå ind på deres hjemmeside, tjek det ud, det er virkelig, virkelig godt og budgetvenligt. Så ja! Det var bare den her video her. Jeg håber, I kan lide den her video, og vi ses i min næste. Hej!